Jamen, hej så, og velkommen til Beton-TV til smag kaffe. Instant kaffe i dag, og det er os tre redaktører, der skal smage de her forskellige kaffer og bedømme dem, så I ved, hvad I skal vælge. Og med os i dag, der har vi min dejlige roomie Sisse, som også skal være med til at bedømme. Inspirationen til det anslag, det kom faktisk, fordi vi fik en mail fra Frivilligcenteret i Aabenrå, der har lavet et super fedt initiativ her i coronatiderne, hvor at man kan få en kaffevand hen over telefonen, så der kan man gå ind på deres hjemmeside og så simpelthen tilmelde sig, og så kan man få en snak med et andet menneske, man ikke har mødt før. Så skal vi ikke bare starte fra en ende af med den røde krabat her? Karat instant kaffe. Let's do it. Klar, karat, start. Meget. Det er sådan meget mild, vil jeg sige. Ja. Det er ikke sådan en, hvor man tænker, det er kaffe. Nej. Altså, der er meget det der lille... Ja, sådan. Smag, duft af popcorn. Ja. Ja, den dufter sådan lidt af sommerhus for mig. Nej, popcorn. Sisse, du starter. Hvad tænker du? To. Den lander på en kaffekop for mig. Ja, der er det hård. Jeg giver den to kaffekopper. Yes. Jeg ville ønske, man kunne give den halvanden. Fordi den er sådan lige, men jeg tror også, jeg ligesom snakker. Jeg tror også, den får en for mig. Så lad os kigge på den næste. Den økologiske. Altså, jeg har en teori om, at den økologiske er mere bitter end de andre. Jeg ved ikke hvorfor. Den dufter økologisk. Hold da op. Ej, jeg ser. Det er jo... Det er noget helt andet. Det er helt andet. Det smager altså noget. Ja, der må jeg sige, at jeg er lidt mere på karaten. Ej, er det? Ja. Så ved jeg ikke, jeg synes, den er lidt funky. Den er så lidt... 3. Jeg hælder lidt mere til at give... Livet. Og med far for at sætte ild til internettet, så må jeg desværre give den her en. Det er ked af ikke til alle dem, der elsker økologi, men... Ja, den god to. Den kommer måske, jeg tror sagt, jeg har ret. Mm-hmm. Jamen, så lad os gå videre til den næste BKI Instant Kaffe. Hvad står det der? Ekstra fyldig. Lad os se, om det passer. Den dufter fyrværkeri. Ja, fyldig. Det er sådan brændt. Ja. Den dufter fyrværkeri. Eller brændte popcorn, faktisk. Den kan jeg ikke lide. Du kan jo hælde mere vand i. Den synes jeg er bitter. Jeg synes, den er god. What? To. Det var hurtigt. Du var klar. Du var yes. Det bliver en 3. 3. Yes. Den er jeg smag på. Okay. Jeg synes, det er en god smag. Så kan jeg ligesom have lidt højere. Så en 3. Fedt. Ja, så ryger jeg viden til Meryl. Vi skulle egentlig have sådan en glas vand til at rense paletten. Faktisk. Det er faktisk rigtigt. Det er simpelthen for ingefær, så synes jeg. Vodka. Ja, okay. Ej. Yes, jeg elsker det. Ja. Så jeg havde faktisk tænkt, vi skulle have aften, men jeg glemte alt om. Jeg har også spist nogle af dem. Men der er et andet lidt. Hold da op. Nej, der er et stykke tilbage, Lærke. Den fylder sådan hele munden, synes jeg. Ja, det fylder nemlig hele munden. Hvad siger du, Lærke? Ja. Ja. Oh, ej, Ja, der har været flere gange, hvor I har snakket om det, men jeg synes, jeg bare kigger. Ja, det har jeg så overhovedet ikke tænkt på. Nej, jeg har bare smagt kaffe. Og det er en kaffe, der er rigtig godt. Ja, jeg tror, jeg ligger den i toppen. En femmer. Med fem. Ja. Oi, den første femmer. Ja. Ej, ja, jamen det er en 4. Jeg vil også sige en 4. Der mangler lige lidt mere kaffe. Ja. Ja. Ja, men jeg tror også, jeg får en 4. Men den er godt nok god. Den er i hvert fald bedre end de andre. Så er der den sidste tilbage. Den gode, gamle, klassiske Nescafe Gold. Jeg prøver at pisse den lidt. Okay, du spiser den simpelthen op. Men han tog også kun en i. Okay. Ej, den smager ikke noget. Den blev bedre. Jeg får lige afbalanceret lidt den her. Nej, den smager af vand, der er dampet med kaffe. Altså. 2. Den får 3 hos mig. Den får alligevel 3. Jeg tænker, det er den 2. 2. Jeg giver den også 2. Okay. Nå, hvad for en vand så? Det var mand. Hvad er det med? Ja. Tak. The big winner.
the big winner. Nu har vi været i gang med at smage alle de her forskellige kaffer, for både vores egen og for jeres fornøjelse. Så nu kan I jo så finde ud af, hvilken I bedst kan lide. Vi anbefaler mere. Og så kan I jo gå ind og undersøge det her med at være telefonven til ensomme. Og blive matchet op med nogen, hvis I har lyst til at hjælpe, eller hvis I selv er ensomme og gerne vil have, at I får en telefonven. Vi vil linke det til jer, og så kan I gå ind og læse mere om det, hvis I synes, det er interessant. Og hvis ikke, så bare drik en kop kaffe med nogle venner i stedet for. Fedt. Ses.